Og du sidder og siger, hvad fanden skal jeg tage mig til? Det er svært at gøre andre folk tilpas i en verden, som er fuld af jag og stress for træs. Og bliver man lidt utilfreds. Men det sker jo tit, at problemet bliver, hvad andre siger. Og man hele tiden forhindres i at skifte gear. Hvorfor er systemet dog så ordinært? Ikke to personer føler helt det samme hver især. Nej, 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 hør nu her. Du kan gøre lige, hvad der passer om dig. Og dit ord for råd er blevet mere og mere forsvindt.